Velkommen til en aflevering af Anders Svensson og Anders Forp. Vi har valgt opgave nummer 14, redoxreaktioner og forsøget jern i ståluld. Vi vil dog også forklare lidt om forbrænding og hvad en forbrænding er. Og en forbrænding, det er simpelthen, når et stof omdannes til et andet stof. Og en forbrænding, der indeholdes, er der altid ilt til stede. En forbrænding, der omdannes et stof til enten CO2 eller H2O. Lad os kigge på, der er to forskellige former for forbrænding. Der er den fuldstændige og den ufuldstændige forbrænding. Ved den fuldstændige forbrænding, der omdannes alt stoffet til CO2 eller eventuelt H2O. Yes. Det her er et eksempel på en fuldstændig forbrænding. Der er en carbon og en O2 til stede, og det giver samlet et produkt på CO2. Og det er altså en fuldstændig forbrænding, fordi der er nok O2 til stede. En ufuldstændig forbrænding derimod er, når der ikke er nok ilt til stede. Lad os kigge her, det er eksemplet. Med 2 carbon og en enkelt O2. Det giver altså et produkt på 2 CO. For at den skulle blive fuldstændig, så skal man ligesom have 2 O2. Da oxidationstallet på oxygen er minus 2. Og da det herover giver plus 4. Så for at det skal gå op, skal vi gøre sådan her. Og så bliver det lige pludselig en fuldstændig forbrænding. Ved en ufuldstændig forbrænding, der er der ikke nok ilt til stede, og det der så ville have været omdannet til ilt, det bliver derfor omdannet til carbon og kulilte, og det som vi ser visuelt som sod. Yes. Og det var lidt om forbrænding. 2, 1. Når vi snakker om redoxreaktioner, kan man ikke undgå at snakke om reduktion og oxidation. Reduktion er latin og betyder det at føre tilbage til. Det kommer at reducere, nemlig at føre noget tilbage til. Ligeledes så er der så også oxidation, som ligesom betyder at optage oxygen. Det vil sige, at vi har eventuelt en ligning, der kan hedde C-carbon og oxygen. Altså 2 oxygen, eller O2, som bliver til CO2. På den måde sker der en forbrænding eller en redoxreaktion. Det forklares på den måde, at oxygen er i 6. hovedgruppe og vil gerne modtage 2 elektroner. Derfor så skriver man over oxidationstallet minus 2. Ligeledes så vil carbon gerne afgive 4 elektroner, og derfor får det oxidationstallet plus 4. Det skrives i romertal, fordi at det er old school og cool. Sådan gør man det. Og det er så smart jo, at der er 2 oxygenmolekyler, som begge to gerne vil optage 2 elektroner. Så det fungerer fint med det ene carbonmolekyle, som gerne vil afgive 4. Så der er 2 til hver. På den måde går det op. Så kan man så kalde det en redoxreaktion. Ved det at reduktion, der tager man R-E-D, red, og man tager for oxidation, O-X, redox. En redoxreaktion. Nemlig det, hvor det er, at der både bliver modtaget elektroner og afgivet. Redox. Når vi snakker om oxidationstal, eller redoxreaktioner i det hele taget, så snakker vi også om elektronegativitet. Fordi det er sådan, at stoffer jo gerne vil opfylde den her oktetregel her. Og det vil sige, at de enten gerne vil afgive eller modtage. Den her tiltrækningskraft her af andre elektroner kaldes elektronegativitet. Det vil sige, at eksempelvis oxygen her, som ligger her på de 3,5 elektronegativitet, vil rigtig gerne have nogle elektroner. Hvis man nu skal forklare det, forstå det på en bedre måde, og man siger, at en højere elektronegativitet betyder, at man hellere vil have, så kan jeg godt lide at sammenligne det med den lange arm. Jo længere hen vi er på elektronegativitetskalaen, jo mere vil de gerne have nogle elektroner. Så man kan sige, jo længere armen er, jo flere får de fat i. Så man kan sige,
Vi kan for eksempel gå ind og kigge på den forbindelse, der hedder H2O, eller nogen kalder det vand. Den ser sådan her ud, når vi kigger på en prikformel, så vidt jeg husker, hedder det en prikformel. Hvor vi ser hydrogen her, som hver har et atom. Det vil sige, at de rigtig gerne vil afgive det her atom her. Eller ikke atom, undskyld, elektron, selvfølgelig, elektron. Og smart nok så vil oxygen gerne modtage 2. Derfor med 2 hydrogenatomer, eller 2 hydrogenstoffer, vil de gerne afgive de 2 elektroner, de har. På den måde så får oxygen de 2 manglende, og hver af hydrogen kommer af med 2. Den ene, de mangler, den ene, de gerne vil af med hver. Og så kommer det til at se sådan her ud, at de deles på den her måde her. Så forsøget jern i ståluld. Der målte vi først 0,1 gram ståluld, og så hældte vi det op i en kolbe, eller puttede op i en kolbe, og så havde vi så puttede vi så cirka 20 ml 2 molar svovlsyre op i kolben med stålulden, og så opvarmede vi det stille og roligt. Selvfølgelig under udsugning, fordi der kommer nogle giftige gasser, når man opvarmer svovlsyren. Stille og roligt, så den her svovlsyre, den spalter, så de har jern, så det bliver til jernioner. Og grunden til, at vi opvarmer det, er, at jo varmere det er, jo hurtigere går det. Og det danner så en reaktion. Du skal møde kl. 8 i morgen, ikke? Nice. Hvad? Ja, nice. Godnat. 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 Se, så tilsætter vi så stille og roligt den her kaliumpermanganat, som det er ligesom vores indikator. Og den kaliumpermanganat, bare for mig, den binder sig så til jern og alle de her jernioner i opløsningen. Og på den måde så indikerer det så, da det er integrering, så indikerer det så, hvor meget jernioner der er i den her ståluld. Og jo mere vi tilsætter, til sidst så har det så optaget samtlige jernioner, og der er ikke flere jernioner i blandingen. Og det kaldes så ækvivalenspunktet, og det er når det skifter farve. Grunden til at vi så kan koble det her til redoxreaktion er, at de her forskellige grundstoffer, de deler og bytter elektronerne. Og det er det samme, der sker i en redoxreaktion. Med andre ord, der bliver både afgivet elektroner, der bliver optaget elektroner. Dermed redoxreaktion.